Jeg vil sige velkommen til det her nye center for forskning og uddannelse i almen medicin her i København. Centret er en fusion eller et større samarbejde imellem afdelingen for almen medicin, som er en del af Institut for Folkesundhedsvidenskab, og så er forskningsenheden for almen praksis her i København. Det, der er vigtigt med det her center, det er, at vi arbejder både med forskning, det vil sige udvikling af viden, der er relevant for almen praksis og sundhedsvæsenet. Vi arbejder med uddannelse, både uddannelse af de kommende læger, men også med hele videreuddannelsen og specialiseringen af de kommende praktiserende læger. Jeg ser på, at det er utrolig vigtigt at drage og benytte den her sammenhæng imellem forskning, uddannelse, kvalitetsudvikling, men også for det, der sker ude i almen praksis i klinikken. Jeg synes, at når man er her som læge og forsker, så synes jeg, at de to værter, de befrugter lidt hinanden. Så at jeg som læge bruger en masse af de ting, som jeg lærer her i forskningen, om evidens og nye tiltag. Og samtidig så synes jeg, at når jeg sidder i praksis, så har jeg mulighed for at gøre forskningen mere relevant. Så jeg er glad for at arbejde på centret, fordi centret har et højt niveau om kvantitativ og kvalitativ forskning i almen medicin. Så vi har mulighed for at diskutere sammen vores projekter. Jeg blev fascineret af det her sted, fordi at det er en blanding af uddannelse, forskning og klinisk praksis. Og sådan håber jeg også at kunne være i fremtiden. At være klinisk aktiv, men altså også deltage i forskning og udvikling af almen praksis. Der er jo rigtig mange læger her på stedet, men der er også folk med andre fagligheder, blandt andet mig. Og det er faktisk noget af det, der er vældig, vældig interessant i min hverdag, det er, at jeg kan bruge min faglighed til at spille ind i en sundhedsvidenskabelig forskning. Men det er også rigtig interessant, at vi kan diskutere hinandens resultater, hinandens metoder, hvad vi gør rigtig jævnligt. Min vision for centret her, det er, at vi videreudvikler det, vi er stærke på. Det er at udvikle en komplementær viden inden for almen medicin. Den komplementære viden består af at være stærk både på det epidemiologiske og det biomedicinske. Hvordan håndterer vi de forskellige patienter i almen praksis? Men det handler også om den mere humanistiske viden, om kommunikation. Hvordan inddrager vi patienten det personfokuserede og det patientcentrerede perspektiv i almen praksis? Det er vigtigt, at det er et sted, der er godt at være. Det er et vigtigt sted, hvor vi bliver mere synlige for almen praksis. Det, der jeg gerne ser som en vision, det er, at vi bliver et kraftcenter for både for forskning, vidensudvikling for almen medicin, men også for uddannelse i almen medicin på alle niveauer. Patienter er jo meget forskellige, så det er jo vigtigt, at lægen kan møde den individuelle patient og forstå lige præcis den patient, som kommer hos lægen. Og det er ikke sikkert sådan et standardiseret kommunikationsredskab, det lige passer til den individuelle patient. Så derfor prøver vi at finde eller undersøge, hvad er det, der egentlig er med til at skabe en frugtbar forståelsesproces mellem læge og patient. Visionen for vores uddannelse, det er jo på første semester at få de nye studerende til at føle, hvordan det er at behandle en patient. Snakke med dem, komme tæt på og kunne sige farvel igen. På sidste semester, der er visionen, at vi skal have den færdige læge. En, der er glad for sin lægerolle, stolt i lægerollen og kan fylde den ud. Det vi gør i undervisningen, det er, at vi ser på deres videoanalyser, som de har med ud for praksis, hvor de har optaget dem selv sammen med patienten. Og det er rigtig fint, fordi at de lærer at reflektere over, hvad det er, de laver sammen med patienten og selve den patientcentrerede konsultation. De er dygtige til at spare med hinanden, så de får lært, hvilke samtaleteknikker, der er brugbare derude. Jeg kan bruge det til, når jeg kommer
ud igen, så tænker jeg over, hvad det var, jeg fik at vide, jeg skulle prøve at gøre bedre. Og så prøver jeg det af i konsultationen og ser, hvordan det virker, og forhåbentlig bliver det så bedre næste gang. Den udvikling, der sker fra første til sidste konsultationstræning, er helt fantastisk, og de er utrolig dygtige og på, og det er en fornøjelse at arbejde sammen med dem. Det centrale for mig ved at være i den her forskningstræning, det er jo, at jeg kan dygtiggøre mig og finde ud af, hvad der er forsvarligt at bruge i min praksis, når jeg har patienten foran mig, skal vælge en behandling frem for en anden. Så det er jo vigtigt, at jeg vælger den behandling, som virker bedst og som ikke er farlig for patienten. Og det kan jeg bruge den kritiske litteraturlæsning til. Gå ind og læse på nye behandlinger og så se, jamen, hvad er det, jeg vil bruge, hvad er det, jeg vil overføre i praksis til det virkelige menneske. Thank you.